Hej alle børn, og velkommen til den her jule-Minecraft Let's Play. Her i juleferien, der kommer en ny video hver dag, hvor mig og Geo, vi spiller Minecraft i Diversity 3. Så husk at subscribe, hvis I gerne vil se med i næste episode, der allerede kommer i morgen. Det er jo trods alt jul! Velkommen tilbage til vores Minecraft Diversity juleserie. Yay! Yeah. Mig og Geo, vi skal i dag ud og spille noget trivia. Trivia challenge. Det går altså ud på, at vi får stillet en masse spørgsmål, som vi skal svare på, tror det vi. Det bliver sådan noget buzzer-viser shit. Måske. Jeg håber... Vi skal finde ud af at komme over på den ø, der vil. Vi kan enten tage vores Elijah, måske. Eller også tænker vi finder... Altså, vi skal putte noget af den her item frame. Elytran. Elytran, ja, ja. Den kan man nok godt smide i. Der er også træfolken her. Prøv at tage træfolken. Men jeg synes, jeg læste noget, at der skulle være sådan nogle chests rundt omkring, men altså, hvis telefonen virker, så tager vi sgu bare den. Jeg lagde den der i. Hvad skete der den? Oj. What the fuck? It's a bow. Men jeg skal også have en trebog. Og han tager mig sådan en her ud af den. Hey, welcome to the island. Let's go. Let's take the teleporter. Kan du gå nogle gode? Har du mange facts om Minecraft? Det er jo. Altså jeg vil sige, jeg ved nok mest om Minecraft her. Men jeg ved heller ikke, vanvittigt meget. Alright, første knap. Det var ikke en reset knap, høhø. Welcome to the trivia. Center button presents the question. Punch the answer you believe is correct. Do you understand? Yes. Nå, hvad fanden skal... Der er tre branches, men... Okay, easy. Technical. General. Eller... Community. Jeg synes, vi går hårdt ind på technical allerede, Vilf. Okay, technical. Det er også. It's common knowledge redstone dust can be powered up to 50 bucks, but do you know the max length of a tripwire line to power a signal block? Det er de her tripwires, det er dem her. Okay. Ah, altså det er ikke vanvittigt langt. Jeg tror måske bare det er 15. Nej, det var det ikke. Tripwires can be armed at over 15 bucks. Okay, så det er over det. Nå, så... Ah! Men jeg kan ikke dø. Kan du dø, Vil? Nå, måske kan vi ikke dø. Måske skal vi over i enden. Nå, vi snakker til det chest der. Nå ja, vi skulle... Nå, okay. Vi skulle bare til chestet. Okay. Nu prøver vi igen. Det er mere. Men det er heller ikke vanvittigt meget stadig. Jeg tror, det er 20 så. Ej, for helvede. Jeg tager helt fejl. Hvad sker der her? Looks like you have to put an impossible mission and avoid the 20 levels of security wires to get to the bottom. This thing should help. Det er en drop chance der. Tag fjeren ud, Pelle. Nå. Nå, vent, du kan skifte mellem fjeren. Jeg kaster lige min fjer ned. Geo. Hvor sådan der? Det, jeg føler mig som James Bond. Hvad, hvorfor skal man også svare rigtigt, når man får lov til at spille alt muligt? Show minigames. That's not good. Oh, okay, 36 eller 40, hvad siger vi, Vild? Nej, men prøv at se. Nå, vent, det er 40. 36, jo. Ja. Ej! Ej, nej. Ej, nej. Jeg vil stå på is og gøde. Hey! Nå. Nå, så kan det vel kun være 40 blocks, jo. Hey, hey pizza, man. Hej, pizza, far. In a reserved chaos. Okay, which of these blocks will not be pulled alongside slime blocks attached to a piston? Which of these blocks will not be pulled alongside slime blocks attached to a piston? Det er fordi slime blocks, de, hvis du skubber til noget, og så kan slime, så det der sidder på slime blocken, det følger med. Men der er nogle af dem her, der ikke følger med. Eller det er enten sponge eller ice. Jeg prøver ice, vildt. Nej, det var ikke ice. Måske det er wet sponge, så. Ja, jeg prøver det. Ja. Fuck. See that button above the red room?
Nå, den der. Nå, hvad er det her? Ja, ja, sådan har jeg gjort. Bam. Nå. Glas, terracotta eller sealing? Hvad gælder vi på? Jeg ved ikke, hvad det der er. Glas, terracotta, det er sådan bare udsmykning, tror jeg. Skal vi bare tage sealing til? Jeg ved ikke, hvad det der er. Ja, fuck. Ej, for helvede. Fuck, vi er dårlige til det her. Vi svarer alle begært. Nå, hvad for en tror vi så, det er nu? Fuck, man. What sound file type do research pack require for custom sounds to work? Okay. Det ved vi faktisk lidt om. Jeg siger, der min erfaring er, at sådan nogle spillere sådan noget, de bruger tit den der mærkelige endelse der OGG. De bruger i hvert fald ikke wow, vel? Altså, og AEFF, det er sådan en Mac ting. De bruger ikke MIDI. Nej, jeg tror det er okay. Yes. Nå, så var man lige på hjemmebane der. Så var kongerne bare lige på plads der. Which command is the insertion listener event restricted to? Ja, bare klik ind, jo. Jeg ved det. Jeg står ikke i spørgsmålet. Hvad er spørgsmålet? Which command is the insertion listener event restricted to? Det var ikke klik event. Klik event er sådan even a command. Okay. Now I'm going to have to click event. Nå, vi skal klikke, når der står event, Wilf. Der står ikke event. Der er jo knap nok nogen, der starter med E. Der er enjoy. Du kan ikke bare dræbe sig selv. Nej. Du kan dræbe den anden. Ja. Ja. Hvordan begyndte du at miste hunger? Det ved ikke. Ja, ja, bro. I'm stuck. Prøv at vælge et vælge svar. Så bliver jeg sikkert teleportet. Ja, perfekt, jo. Vi slap for den. Hvad er det her for noget? Now slam dunk the thing before the time runs out. Give. Du har den. Har du to? Nej, jeg har ikke nogen. Hey! Easy. Så, hvad var det for spørgsmålet, var? Nå, jeg er ikke bare noget, vi ikke forstod. Hey! Det er bare der mig, jeg vil svare for nu, Ejo. Du er tydeligvis faktisk på retard. Får vi noget guld? Nej, vi får ikke guld nu. Fint, der er en string. Lad os tage en ny vej. Nu har vi ligesom klaret det, der skulle klares her, ikke? Technical stuff, all done. Vi bestod med A++. Ja, ja. Det er jo lige meget hvad. Ikke rør ved knappen. Ja. Community eller general? General. Det er general. Minecraft has many foodstuffs. Which of these would not find... Would you not find in a standard game? Altså, du vil aldrig finde popsicles i hvert fald. Mushroom stew. Okay. Rigtigt. In Minecraft, we die. But at least we get experience. Which single action would render you the most XP? Killing baby zombie, smashing a bottle, or enchanting, mining a diamond ore block, eller catching a pufferfish? Mm. Jeg ved ikke, hvad en pufferfish er. Jeg ved ikke, hvad en baby zombie, de giver nok ikke så meget. Jo, jeg tror, de giver ret meget. Tag pufferfish. No. Catching a fish earns you 1 to 3. Nej, skal vi fange en fisk? Jeg tror, vi spillede trivia. Så står man bare og fiske. Ah, fuck. Okay, skal jeg prøve smashing a bottle? Ja. Okay. One bottle gives max 11, but at least... but at least you'll know how to feel to be inside a bottle. Nå, nu skal vi drukne. Bare drukne dø. Hej, Drown. Hey, det er vores Trident Farm, der er vildt. Ja. Hvordan fik jeg ham til at spawne så nemt? Vi tager baby zombie. Yeah! It's correct! Hey!
What is the minimum amount of bookshelves required for a level 30 enchantment? Jeg er ikke sikker på, det er 15. 12, 15, 18, 8, 15. Godt gået, Geo. Good, nice work. Tak. You did well. Note blocks create different sounds based on what block you place them on. Which block would cause a note block to use the flute sound? Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg tror, det er bone. Ikke bone. Good luck, you'll have to get a bone block, so you can play as an acceptable tune. Har vi nok? Jo. Ja. Det er god mening. Okay, hvad kan spille fløjten give? Packed Ice, tænker jeg. Fordi du ved, sådan is, der sådan klæver mod, når det går lyder lidt som fløjt. Okay. Men altså, okay, der skal... Okay, det er chimes åbenbart. Nu er jeg på chimes puzzle. Okay. Det giver ikke nogen mening med Clay, vi tager gulvet. Okay, fuck. You better find a go block and play us a proper tune. A proper tune. Proper tune, mate. Ja. Hvad gør det der? Du skal finde knapper, bro. Hvor mange skal man have klikket? Skal den stave eller noget? Bare kig på en stave, hvis du tænker dem sammen. Den skal skrive inventory. Ej. Prøv at se, hvor mange vi har. Ej, det er fucking grineren. Fuck, det er nogle pranksters. Dem, der har lavet den her vand. Hun lavede det her vand i vores inventory hele tiden. Ja, ja, det har det. Fuck, man. They got us good this time. Så troede man lige, man var 200 IQ. Genialt, Geo. Tak. Nu fik vi the bag. Tid til at tage nogle flere spørgsmål. Minecraft music video parodies are quite popular on YouTube, which Viva la Vida gave Minecraft for Fallen Kingdom build. Easy question. Du har du styr på dine parodier, gave? Det har jeg. Hvis der er noget, jeg har styr på, så er det fandme mine Minecraft parodier. Vex has made quite a name for himself. It's very difficult. With his very difficult complete the mountain maps. Jeg tror, det er super hostile. But what branding does the series of maps go by? Jamen, enten er det super hostile, eller også det extreme survival. Super hostile. Altså sådan, jeg ved mere om Minecraft YouTuber, end jeg ved om Minecraft selv. Hypixel has mastered many of the creative aspects of the game. Which of these is not a Hypixel project? It's not... Nå, jeg tror, det var Creeper Dungeon. My bad. Think you can take on the creepers? Wait, hvad med Zombie Siege, Geo? Fordi... Ja, det var Zombie Siege. Mods are one of the most popular aspects of Minecraft, many of which are made more easily accessible with the program Forge. Which of these Minecrafters developed Forge? Altså, jeg ved, at Direwolf20, han har lavet den der Feed the Beast, som er en del af Curse Client. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, det er noget med Forge at gøre som sådan. Hvad hedder de andre? SP614X, Dan200 eller Lex Manners. Jeg ved det ikke. Det ikke den. Han lavede Optifine modden. Get up to 60 frames per second to avoid these lag spikes. You'll need all of them. Jeg tror, man skal have 60 frames. Nå, jeg har selvfølgelig 60 frames. Det er frames. Ah, cheeky, som er meget bakket, ja. De er kongen humor. Ham, der har lavet den her trivia party, og han er legend. Nå, Dan! Ikke Dan. Han har lavet computercraft. Can you debug this consequence? Debug den igen. Wow! River. Nå, vi fik blue screen of death, Geo. That's hilarious. Okay, det smander os. Se, Geo. Det er der, du skal regne med mig. Når der kun er to tilbage. Så kommer du ind, og så slår du til. Okay. What would Minecraft be if it weren't for YouTube? Do you know who created the very first Minecraft Let's Play? The PewDiePie!
Jeg tror, det er Karlsår. Ja, right. You did well, Geo. Geo-san. Han har fået en Guinness World Record for det. Den, der kom en let's play 4 dage efter Notch udgav spillet, Ulf. There are many extremely handy external programs for building massive Minecraft maps and projects. Who's the original creator of MC Edit? Nej, nej, Geo, MC Edit. Han var ikke, det var ikke SK89. Well. Nej, han havde World Edit. Nå, det er chest. Der er puzzle pieces hernede. Hvad er det? Oj, det passer, det passer, det passer. Jeg har ikke mere. Og alt det her, det skal jo sådan tage ned. Ja. Og et eller andet oppe i toppen, der ikke giver mening deroppe, jo. Nå. Ja. Ej, der er stadig tre deroppe. Er der ikke galt der? Ja, den der er bare forkert. Munden her er forkert. Der skal jeg står på den anden side. Prøv at se. Der er tre deroppe. Ja. Bare ude i luften. Det er så bare med lang tid, dreng. Nå, vent, vi var i gang med spørgsmålet. Jeg kan ikke engang huske spørgsmålet, men jeg siger mig, hvad jeg kan det ikke. Ikke kaptajn Kæreskib. Det er sikkert ham her. Yay! Nå. Cold Warrior. Det her er Geo. Nå ja. Min judgment. Aldrig forkert. Next question. When it comes to map making pioneers, New Crew is one of the most successful. Which popular custom Minecraft map did he create? Skyblock. Det er i hvert fald den mest populære af dem, der er her. The Building Game and Farm Survival. Jeg tror, det er Skyblock. Ja. Boy, we made it! Bitch! Ja, jeg tror, de er ved at combine derop. Join forces and shit. Hvorfor er der kun to? Der kommer en tredje. Hvad er der? Den er på vej her. Åh ja. Går der lidt langsomt. Det er jo meget pisse irriterende, hva'? Ja, jeg vil sige 38 forkert svar, det er Elisen. Hello, my friend. The Q-Magnet! I passed. Barely. Vi gør det. Ja, ja, ja. Ja, vi tager lige en mere, drenge. Bye. Hvis I også godt kunne lide Travia, så husk at subscribe.